Sådan bruger du i-dag, når du bruger en computer, men har af appen på din telefon. Scan qr kode Gå ind på for eksempel hvis du vil logge på med i-dag her. Klik på log på i topmenuen for at logge på med MitID. Vent, mens der oprettes forbindelse til MitID. Indtast dit bruger-ID på siden mitid.dk. Klik på fortsæt. Åbn MitID-appen på din telefon. Indtast din PIN-kode. Hvis du har valgt at bruge fingeraftryk eller ansigtsgenkendelse, kan du bruge det. Scan QR-koden ved at holde MitID-appen op foran computerskærmen med telefonens skærm ind imod dig selv, så MitID-appen bruger din telefonskamera til at scanne QR-koden med. Når QR-koden er scannet, bliver du automatisk ført videre til godkendelsesskærmen i appen. Her skal du huske altid at læse, hvad det er, du er i gang med at godkende i mit appen af dem, før du swiper. Hvis teksten ikke svarer til det, du ønsker at gøre, eller hvis du ikke selv har i gang sat det, skal du trykke på afvis. Du kan nu logge på ved at swipe til højre på knappen Godkend på din telefon. Se i appen, at du har godkendt med MitID. Du er nu logget på med MitID på MitID.dk. Find mere information på midid.dk. Godkendt med app.